Hej, velkommen til den her video. I dag skal vi væsle sammen med min ven Sylvester. Hvad er det? Filmer vi allerede nu? Det er jo godt. Yes! Og der er rukket mig op her, vi skal slås. Og så skal jeg lige sige en ting. I skal ikke tro, at jeg sover med bamse. Det er min kusine, der er på besøg, og jeg vil ikke have hun inde på mit værelse. Det er faktisk mit værelse der. Hun er bare inde og overtage mit værelse, så jeg må sove inde på mit vores værelse. Det er helt vildt. Hun er pisse irriterende. Nå, vi har den der kløb hen til at... Det. Yes. Men for at nu skal I se noget, I aldrig har set før, det er mit hår. Det er ikke mange gange før, altså. Vidste! Nu tamt hår. Ja. Det der hår, det er moderne. Moderne. Jeg skal lige drikke mit vand. Og ja, vi skal væsle i dag, og det er ikke noget farligt. Kom, vi slår dig ihjel nu. Hvad? Skal du wrestle med en pude eller et eller andet, bare lige for at underholde? Okay. Den her, det skal være Sylvesters hoved. Kom det med i videoen? Ja, bøvsen. For satan. Det håber jeg ikke. Det var ikke mig, det var mig, bøvsen. Altså, min kusine, hun bliver røvsur på dig. Det er godt, hun er ude i haven og lege lige nu. Hvor gammel er det, hun er? 4. Hendes mor er også. Men det skulle forestille at være det herude der. Kom! Hvornår starter vi? Nu! Underholdning. For satan. Fuck you, gris! Det går ondt i mine hænder, det der. Kom du med det der? Ja, for søren. Nej, det gjorde det. Hvad for noget? Okay. Altså, din spark, det gjorde, men ikke så meget andet. For satan! Så bliver sejt med grisen. Hey, prøv at se! Jeg vil så have endnu. Kom. For satan! Jeg kan bruge filmer. Giver du kamera med lund? Filmer. Ej, det gør jeg ikke. Jeg er for meget filmer på grisen. Vi giver bare... Jeg ved ikke, om det er mig, der griser. Altså, det ved jeg ikke. Jeg synes, det... Jeg kan tage med effekt. Du er stærkere mig. Jo, ja. Det har været med i en video, før du var stærkere mig. Men bare roligt, jeg er blevet 12 år gammel. Og bare hvad der kan, men jeg er 12 år gammel. Hjælp! Ej, kom det ikke med, det jeg lige lavede. Fuck you! Du skal bare ligge der til. Jeg føler, at i slåskamp skal jeg virkelig filme meget, jo. Ja. Det kommer det. Har du tørt med sakkel med? Kamera med stop. Det var du thumbnail til de videoer. Kom nu i gang, mand. Eller skal vi lave en outro? Det håbede jeg virkelig kom med det der. Ja, det håber jeg også. Jeg der ser videoen lige nu. I kan jo se, hvor meget der kommer med. Så er det der! Ja! Hvad? Sylle! Vis lige et ansigt, som der er sådan et vinderansigt. Ja! Så du vise et taberansigt. Igen! Klokken er 5, altså den er næsten 5 minutter lang. Ja, nej! Så skal vi... Nej, jeg står bare. En gang til. Jeg kløber min rygklør. Det er godt at klø på nakken.
Kom nu, læg ned, så slår sådan videre. Nå, okay. Hvad er det? Ja, det er Det er bare sådan en pynt i Dikkers. sikkert kusinen. Kom nu. Det er ikke kusinen. Er det ikke? Nej. Det er Kom nu! min kasket er også inde. Kom nu! Jeg var til koncert jo. Så prøv at se min køn. Prøv lige at nede foran kameraet. Prøv at drysse. Vil du drysse lidt ned foran kameraet, så det har sådan en sej effekt? Så ryger Nick og Jay ud. Lad mig se. Ja, her. Negativt. Jeg har det på Nick og Jay. Nej! Au! Skal du ikke til at sige farvel til videoen? Og vi laver en part 2. Lige om lidt. Nej, det gør vi. Hej hej. Jo, vi gør. Hej. See you!